Yes. Hej og velkommen til den her video her, hvor jeg vil forklare lidt om den her stamtavle her, jeg har tegnet. Og den er simpelthen tegnet ved, at jeg vil fortælle lidt om, hvordan at nedarvningsmønstret er for den her stamtavle her. Men inden vi begynder at fortælle lidt om genotyper og fænotyper, så vil jeg forklare, hvordan stamtavlen den skal forstås. Det kan ses over, at jeg har lavet en oversigt over, hvilke symboler der betyder hvad. Og det kan ses, at en rask mand og en rask kvinde, de har begge to farven pink. Og det er henholdsvis firkanten, som symboliserer manden, og den raske kvinde, som symboliserer cirklen. Og det samme gør sig lidt gældende ved den syge mand og den syge kvinde, da det kan ses, at den syge mand faktisk bare er en sort firkant, og den syge kvinde er en sort cirkel. Så det er lige til at gå til. Den her stamtavle, den har 3 generationer. Den har generation 1 heroppe, så har den generation 2 hernede, og generation 3 her i slutningen. Når det her er fortalt, så vil jeg gerne lige fortælle lidt om, hvilken slags nedarvningsmønstre vi har med at gøre her. Det kan ses, at for hver generation er der hele tiden nogen, som er syge. Og det betyder, at den sygdom, som vi har med at gøre her, jamen altså, den er dominant. Det vil sige, det er en dominant egenskab, som sidder på de her autosomer her. Fordi at det her, det er en autosomal sygdom, som sidder på vores autosomer. Og autosomerne er alle vores kromosomer, undtagen vores kønskromosomer. Det er faktisk alle vores homologe kromosomer. Yes. Men altså her øverst i første generation, der kan det ses, at faren han lider af sygdommen. Og hvad betyder det? Jo, det betyder, at han i hvert fald har minimum et stort R. Fordi i og med, at sygdommen den er dominant, så vil det store R gå ind og dominere over for den recessive allel, som er lille r. Hvorimod, hvis du kigger på moren herover, jamen der er der ikke rigtig noget at komme efter. Hun ser helt rask ud, og det betyder så, at hun i hvert fald har, at hun har 100% genotypen lille r. Og hvis vi kigger på deres afkom, så kan vi se, at de faktisk får 1, 2, 3, 4 børn. Og de 4 børn her, de er så henholdsvis 50% syge og 50% raske. Og hvordan kan det så være? Jo, vi kan jo gå ind og kigge på et krydsningsskema, og så lige kigge på, om det holder stik med de genotyper, vi har givet dem. Så hvis vi siger, at faren har i hvert fald et R, et stort R og et lille R, og moren hun er rask, så hun har lille R. Jamen det vil så betyde, at de genotyper, som vi ender op med til de 4 børn her, det er stor R, lille R, undskyld. Det samme kommer til at ske herover i og med, at vi krydser de to her. Lille R går fra hinanden, så vi får en recessiv genotype der. Og det kommer så til at betyde, at hvis vi kigger på, hvordan det ser ud med de forskellige genotyper, jamen så vil 50% af børnene 50% af børnene blive syge, i og med at de bærer det dominerende gen, som er store R, hvilket så gør, at sygdommen går ind og dominerer over for den recessive, så de får fænotypen R, så de bliver syge. Det kan også ses, at 50% af de andre børn, de bliver raske. Sådan er raske. Og det er jo så igen fordi, at de får den her genotype, som er R, så de får fænotypen rask. I og med, at der ikke er noget at komme efter, da de ikke har noget dominant gen. Så hvis vi kigger på vores stamtavle igen, jamen så passer det jo meget godt med, at vi får 50%, som er raske, og 50% som er syge. Og det er jo igen med, at vi har sat farens genotype til lille r. I princippet så kunne faren godt have begge
alleler, som er. Men det vil gå hen og ødelægge vores teori om, at børnene hernede, de skal være 50% raske og 50% syge. Fordi så vil de forskellige genotyper nemlig komme til at se sådan her ud. Og der kan det jo så ses, at vi får 100% som er syge, på grund af at de alle sammen har et dominant gen, en dominant egenskab. Og derfor kan vi konkludere, at det i hvert fald ikke er den fænotype, som faren har. Fordi så vil alle hans børn være syge. Yes. Lad os prøve at gå lidt længere ned her, og så prøve at se. Jamen altså, der er jo fænotypen 50% rask og 50% syg. Og det kan vi jo igen se ved de her forskellige symboler. Så går der lidt tid, og børnene de bliver voksne. Og den syge kvinde, finder så en rask mand. Og de går så hen og får børn. Og der er der lidt det samme princip igen, kan man sige. Fordi at, ja, vi ved jo i hvert fald, at han i hvert fald skal have et stort R. Hun skal have et stort R. Jeg røvler i det nu. Sådan der. Yes, at hun i hvert fald skal have et stort R, i og med at hun har sygdommen. Og det betyder så, at vi lidt ender op med den der genotype, som siger, at 50% af vores afkom bliver raske, og 50% bliver syge. Og i og med, at de kun får et barn, så passer det også meget godt med de genotyper, vi har sat, i og med, at barnets fænotype er rask. Og det kan også ses hernede ved, at vi har et drengebarn. Går vi lidt videre og kigger på det næste barn herovre, barnepar, hvis man kan sige det sådan. De 4 fine børn, de her 2 mennesker får. Jamen, der kan vi se, at det er lidt af det samme princip igen med, at faderen, som heroppe også var syg, får så et barn hernede, som har genotypen syg. Fænotypen syg. Hvorimod at den raske kvinde her, jamen hun er jo så rask ved, at hun har genotypen RR. Så det vil sige, at hun er rask. Så lad os gå ind og skrive deres genotyper op. Så siger vi, at faren her, han har stor RR, og moren har RR. Tager lige en tår drik. Yes. Og så kigger vi lidt igen på deres genotyper. Vi ser her, at faren til de 4 børn her er bærende og har sygdommen. Fænotypen er, som er syg. Så de kan også hen og få 50% afkom, hvor det er, at de er syge 50% af deres børn. Det stemmer overens med det her, som vi fandt lige før. Og hvis vi så går ud og kigger på vores stamtavle igen, jamen der kan det så ses, at vi har næsten det samme princip som heroppe, som vi havde før. Ja. Så vi får altså 50% syge og 50% raske. Og det er ligeligt fordelt mellem kønnene, hvem der bliver syge og hvem der bliver raske. Og man kan gå ind og kigge lidt på, hvordan nedarvningssygdommen, altså hvordan den kommer til udtryk. Og det betyder lidt, at cirka halvdelen af personen syge børn, altså har genotypen R, lille r. Og det kan også godt ses her ved, at der er 50% som er syge, og så er der 50% der er raske. Så vi ender altså op med noget sygt afkom i den her generation. Og det er jo igen med, at det er en dominant, så den vil hele tiden komme til udtryk i hver generation i familien. Lad os godt kigge her på det pinke område, hvor vi har 2 forældre, som begge 2 er raske. De har begge 2 genotypen lille r, hvilket kommer til at betyde, at de i teorien skal kun have raske børn, i og med, at der ikke er noget dominant gen, der går ind og styre, om fænotypen skal være rask eller syg. Så lad os gå ind og kigge på det. Lad os prøve at se på, hvis vi antager, at begge forældre
har genotypen lille r, jamen der kan du se, at vi har utrolig mange små r'er til udtryk her, hvilket betyder, at alle børn vil gå hen og være raske, i og med, at der ikke er noget dominant gen, der går ind og bestemmer, eller i hvert fald går ind og styrer den fænotype, som børnene skal have. Så vi ender op med 4 børn her med fænotypen rask, hvilket vil sige 0% syge og 100% raske. Og det viser sig også at være korrekt hernede, med at alle vores børn altså er gået hen og blevet raske. Lad os kigge på den sidste herovre. Det er vores, igen, det samme princip med, at vi har 2 raske forældre. Jamen, det vil så betyde igen, at de også går hen og får to raske børn. Så lad os lige kigge på det. For en god ordens skyld. Jamen altså, lige herovre. Jamen, det er jo igen de samme genotyper, der kommer til udtryk. Hvilket kommer hen og betyder, at de begge to har de alleler. De her alleler, som alle 4 er recessive. Hvilket betyder, at der ikke kommer nogen fænotype, som er syg til udtryk. Yes. Når den her stamtavle nu, den er gennemgået og fortalt om, hvilke alleler de forskellige har, og hvilke kromosomer det var, at sygdommen sad på, og hvad for nogle genotyper og fænotyper de forskellige ender op med, så kunne det da være meget spændende lige at finde ud af, hvilken sygdom det er, de bærer rundt på. Og som jeg sagde til at starte med, så er det jo en autosomal dominant sygdom, vi har med at gøre. Og det betyder så, at jeg har valgt, at det er en sygdom, der sidder på kromosom nummer 4, som er den sygdom, der hedder gradvis nedbrydning af celler i nervesystemet, der medfører tiltagende demens i voksenalderen. Og det er direkte læst op fra bogen af, hvor der er en fin oversigt over, hvilke sygdomme man har, kontra hvilken afgang det er, at familien er udsat for. Så det betyder altså, at der kommer en gradvis nedbrydning af celler, som kan gå hen og medføre demens i de her personers voksenalder. Det er lidt en skrækkelig sygdom, man kan risikere at få, og det er også ærgerligt, at sygdommen den er dominant, i og med, at det vil betyde, at der er en del flere personer, der vil gå hen og få den her sygdom. Hvorimod, hvis den havde været recessiv, jamen, så skulle det jo have været 2 små r, der skulle have gået hen og styret, om man var syg eller ej. Og der er det lidt færre tilfælde, det kommer til at ske ved, i og med, at den dominante ofte vil gå hen og bestemme og styre, hvilke gener. Ikke hvilke gener, hvilken fænotype du ender op med. Men i det her tilfælde, der var det en dominant sygdom, der sidder på autosomalerne, som er gået hen og styrer de her fænotyper. Jamen, hvis man nu gerne vil vide, hvilke kromosomsygdomme man har, så kan man få en undersøgelse, som hedder en karyotype. Der kommer man ind og diagnostiserer kromosomsygdomme, fejl og mangler i kromosomerne. Så hvis man er i tvivl om, hvad for en sygdom man bærer på, kan man gå ind og få sådan en undersøgelse. Yes, jamen det var egentlig bare, hvad jeg havde at sige. Den her video blev godt nok lidt lang, men det var fordi, jeg synes, der var så mange gode ting, der lige skulle huskes at sige. Jeg håber ikke, det bliver noget problem. Men tak fordi du så med.